Og velkommen til. Jeg står lige midt i at lave en søndagsfrokost. Og vi har, som I nok kan se, alle mennesker hjemme. Så det er altså bare dejligt. Nu skal der er blevet dryppet med lidt citron, putter lidt rejer i, salt og peber, og så en klat mayonnaise. Og så er det bare lige til verdensklassen frokostbordet her. Dejligt, dejligt. Det er mig, der har fjollet. Du har hakket den? Jeg har hakket den, fordi jeg kunne ikke holde fast i den og skære store skiver. Nå. Det er hakkepølse. Det er hakkepølse. Hvorfor brugte du ikke bare den der pølsekære? Den gør ikke så bra. Mm. Men vi sidder lige og snakker om, at vi laver planer i efterårsferien. Mm. Rik? Mm. Glæder dig, damer. Mm. Hvad er din plan? Det er rigtigt. Vi skal til Disneyland. Og Vera, du var meget imponeret. Ikke også? Ikke en skid, hun var. Hun gad dårligt at kigge op for sin iPad. Vi sagde til hende, vi skal til Disneyland. Nå, sagde hun så. Nå. Mm. Så, men du kan godt huske, at du var i Disneyland, ikke også? Ja. Både Orlando og Paris. Ja. Kan du huske begge to, Agnes? Der er ingen forskel. Så det ene var varmt, og det andet var koldt. Det er større i Orlando. Og det kan godt være, at Orlando er lidt større. Men vi var i... Og så var der mange Disney i Orlando, der var der var... Magic Kingdom og alle de andre. Ja, det er rigtigt. Der er noget, der hedder Magic Room nede i min SFO. Åh, oh, men det er ikke det samme, nej. Det er ikke det andet. Det er sådan noget med Hakuna Matata og sådan noget. Det er sådan en anden ting. I spiller Magic. Ja, I spiller Magic, ja. Mm. Men der er jo mandefald på turen. Ja. Der er nogen, der hellere ved at sove i et skur. Et åbent skur. Ja, det er sjovt. Nogen vil hellere sove på hotel. Ja. Nogen vil sove i et skur. Med store badeland og alt muligt også. Og vi har bestilt 5 dage i Disneyland. Mhm. Ja. Så det bliver sjovt, og vi skal nok få prøvet nogle lodgebaner, tænker jeg. Og i går der sad vi faktisk og forsøgte at bestille nogle restauranter, fordi det skal man åbenbart være ude med i god tid. Det skulle man altså ikke i gamle dage, der kunne man altså godt bare gå ind og købe, ikke? Nej. Jo. Men vi... Der er ikke mere lukkostejn at spise. Men det bliver smadret sjovt altså, så de må komme med nogle... Nå, vi skal bo på David Crockett. Ranch. Er det ikke det, det hedder? Og I må gerne komme med nogle gode råd til, hvad vi skal prøve og alt muligt, ikke også? Ja, det kunne være hyggeligt. Og også nogle gode råd til Bertram om, hvordan han holder varmen. Ej, det ved jeg godt. Jeg har prøvet det mange gange nu. Masser af tøj på, ja. Masser af øl. Den første gang, det var virkelig godt. Ja. Man skal have juletøj på, sådan noget. Mm. Ja. Men de må skrive til os, hvis nu de har været der. Hvad vi skal se, og hvad vi skal starte med, og alt muligt. Mm-hmm. Er det der er den der Milky Way Express? Har vi ikke også været? Jo, vi har det. Der er vi har været der flere gange. Og de andre gange har vi boet på New York Hotellet. Har I været i New York? Nej, det hedder hotel. Nej, det har vi faktisk ikke. Det mangler vi da. Nej, vi har aldrig været i New York. Nej, vi har aldrig været i Miami. Vi har ikke været i New York. Ja, det føles sådan. Nå, men vi vender tilbage med en masse Disney-spas og sjov senere. Vi skal planlægge og gøre, ikke også? I New York er der mange, der havde corona. Det er rigtigt. Der kommer vi aldrig til. Jo, det gør vi. Men ikke lige nu. En gang skal vi til New York. Ja, ikke lige nu. En dag. Ikke i dag. Må vi se, om du er blevet så gammel nu, når vi skal dertil. Om du heller ikke ligesom Bertram gider med. Om New York, så de pludselig falder ind under at være en kedelig ferie. Jeg er på sheltertur. Ja, du er blevet så i et skur. Nu er jeg lige i gang med en omgang food prep. Og her der er sådan en afart af sådan noget lidt svensk pølseret-agtigt. Og noget paprikasauce og pasta og lækkerier. Og den skal bare ind med låg i køleskabet, fordi jeg møder i morgen og kommer først ind hjem. Det er det, jeg vil sige. Jeg står her og øvler lidt.
Og så har jeg i dag, der skal vi have resten af den lammekølle, vi fik i går, og så skal vi også have lavet, jeg tror, vi har nogle frikadeller. Men den her, den er i hvert fald klar nu til at ryge på køl. Så skal den bare varmes, det er altså nemt. Nu er jeg gået i gang med at bruge resterne fra vores lammekølle i går. Prøv at tage dit ærme op her. Og den putter vi ned i tærten her. Og så, putter vi noget æg og noget ostetørn og noget løg. Og så har jeg sådan en krydderost, jeg blander op sammen med æggemassen. Det bliver rigtig, rigtig lækkert. Det kan vi godt lide, ikke også, Laura? Det var et meget, meget lille stykke. Og det bedste ved at være med i køkkenet, ikke? Og smage på det hele. Men nu har vi i hvert fald lavet en æbletærte med lidt crumble og en færdig dej, som vi havde i fryseren. Og den kommer ind sammen med vores lammetærter. Du har ikke mere at skulle have sagt, Lea? Nej, nu skal der bare slikke skål af. Det er hyggeligt. Sidste ret blev færdig. Det er en slags farsbrød med rede rødbede og alle mulige forskellige lækre ting i. Og hvis I kan se, kaos i køkkenet. Og herinde, der har vi en tærte, og så har vi sådan et, ja, sådan lidt farsbrødsagtigt til mig. Så har vi nogle af de andre ting, som de andre får. En tærte mere, og en madpakke. Æggekage. Og så tænker jeg, hvis man skubber det her lidt sammen, så kan vi nemlig lave det hele. Tre retter mad på samme tid i ovnen. Det sparer en masse energi. Hej. Hej, Dagmar. Godmorgen. Godmorgen. Hvad skal du lave på lørdag? På lørdag skal jeg ud til sådan et løb. Det er rigtigt. Jeg skal løbe 3 kilometer. Mm. Og hvad er det, der er det sjove ved det løb? Det er, at man skal løbe igennem sådan nogle rør nede ved havnen. Ja, det hedder så, Hero Run. Mm. Og så skal vi ud og løbe igennem skum og klatre. Mm. Alt. Det bliver rigtig sjovt, det tror jeg. Altså, jeg håber, at vejret bliver godt. Mm. Og så kommer mig og Vera. Det er lidt for hård en bane, tror jeg, til Vera. Men vi kommer ned. Og hæber. Og hæber gør vi nemlig, ja. Så tager vi stole og piknikkurv og boller og kage med. Mm-hmm. Bliver det ikke hyggeligt? Yeah. Det er faktisk Dagmar, hun sidder og siger, at så kan vi gå ned og se til Sara. Fordi hun bor i havnen. Mm. Og... Men det er jo faktisk sådan, at Sara, hun er med til allerede. Hun, mm. hun kommer også og løber. Mm. Og der er rigtig mange fra min klasse, for jeg er klasseløb. Mm, det er rigtigt. Mm. Men altså, vi får masser at se. Jeg ved bare, at Sofia fra min klasse kommer. Okay. Jeg tror også, Adam kommer. Jo, Adam kommer også. Ja. Men i hvert fald, det bliver super, super sjovt. Altså. Vi ses til... Jeg har en masse forberedelser til alt muligt, hva'? Vi skal til LaLandia, vi skal til Disneyland, vi skal til Hero Run. Mm. Det bliver sjovt. Vi ses. Hej hej. God dag. Dagmar har lavet noget, hun skal vise mig. Ta-ta-ta. Nej. Har vi fået mus? Mm. Nå, hvor er den sød. Ja. Hvad er det der? Det er en kugle, som den kan lege med. Okay. Og hvad er det der nedenunder? Nå, det er den seng. Mm. Det er en pude, som den kan lægge ovenpå, og så er det et tæppe. Så er den tæppe på? Mm. Ja. Det er sød. Hvornår har du lavet den? Det lavede jeg i går. Over i SFO'en? Ja. Åh, en fin dag, hvor er den sød. Mm. Cutie! Mm. Så er Vera med i køkkenet her. Og laver mad til Josefine og Bertram. Og mig. Og dig også, selvfølgelig, ja. Og hvad skal I have? Scrambled eggs. Scrambled eggs, ja. Stor portion, du laver. Det ser godt ud, Vera. Er du sulten? Ja, det er fordi, nu brænder det lidt på for dig. Så skruer vi lidt ned. Du skal bruge hele bunden. Ja, sådan der. Flot. Nå, vi ønsker alle folk derude en god dag. Hej hej. Kan jeg sige hej? Hej.
Hvad så, Vera? Smager det godt? Er det god æg, du har lavet? Du er så god, du er. Du er dygtig. Det ser så også lækkert ud. Mega lækkert. Mm. Det ligner smør. Ja.